I dag er vi i Jelling i Vejle Kommune og tester det nye kommunestævnekoncept, som vi har lavet sammen med Nordea-fonden. Det er et digitaliseret stævnekoncept, hvor eleverne indtaster deres resultater på tablets. Alle runderne bliver automatisk talt op, så det hele bliver digitaliseret, så vi har egentlig afskaffet alle de gamle papirer, vi ellers har brugt. Så har vi også noget nyt, som er medieagenter. Det er elever, som er med til at fortælle historier fra stævnet, interviewe deres klassekammerater. Så børnene er langt mere i centrum nu og er medskabende i vores aktiviteter. Så det er et kvantespring, vi laver her sammen med Nordea-fonden. Jeg hedder Ditte Thommesen. Jeg er matematikkonsulent i Vejle Kommune. Skakspil, det tænker jeg, det er et rigtig godt spil, der kan bruges i undervisningen til at øve eleverne i at fokusere, koncentrere sig i længere tid ad gangen. Og eleverne er meget optaget af de forskellige spil. Og de her kodex, der er omkring spillet, hvordan man opfører sig, siger goddag før og efter, man starter et spil, det bliver overholdt alle steder.